Emil, der ligger derovre, ikke? Det er Hannes ude til højre. Det ligger sådan lige bestemt. Okay. Det får jeg ikke. Ja. Hvad nu? Nej! Der er ingen, der kan se noget, eller hvad? Ja, det er godt nok, Preben. Kan du ramme den der lidt her? Nej, det kan du ikke. Ramme den der væk, den ligger. Ja, det er jo nemlig det. Jamen, så mål. Den løber nu. Og lige med mig. Den er for tæt på derude. Nej, ikke den. Ja. Det var nok lidt længere. Jeg har det ikke så godt. Jeg har kun en til det. Den var lidt for langt ud i min En enkelt. Husk Greten. Den kan han jo ikke. Der er ikke nogen udstræk. Ja, det er at se det, inden vi tager kuglerne. Ja. Det er det ikke. Skal jeg gå op og dømme den ud? Jeg risikerer jo. Ja. Ja, det har du ret i. Ja. Men så prøver jeg sgu. Det passer at prøve. Det var ikke måske. Hvem ligger nu? Det er. Hvad får vi? Der er så meget. Ej, der er sørme der for meget. Der er meget plads. Nej, det er ikke. Ja, det er så meget fra. Det går nok til at dømme dig på. Okay. Nu skal jeg jo jul i gang.
God røv på skærmen der. Du over bagsvend. Jeg har kun, der er præmier ned til de 24 bedste, det er kun dem, jeg har skrevet op her. Så der er en lille chance for, at man kan gå hjem med et eller andet. Sådan heroppe. Har du været inde med smug? Nu er jeg med heroppe. For sådan små nogle her. 23. Der kan godt se spiller 17. Svend Larsen heroppe på Nykøbing. Og så en lille en her. Du kan bruge dem som grise, eller du kan også spise dem, hvis du er lidt, du har lyst til. 22. Skal de finde den rigtige side. Der vil jeg godt se spiller 31. John Frederiksen fra Vallegilde over heroppe. Ej, det var lige dejligt. Ja, han var også en lille stykke med hjem der. Så har vi 21. Der vil godt se spiller 1. Hanne Bensø fra Nykøbing heroppe. Så går vi over til, så er det 20. Der er det spiller 8. Det er Birgit Kravlund fra Nykøbing. Jeg har også skrevet, men jeg har ikke skrevet. Der er det spiller 12. Der er det Hugo Larsen fra Nykøbing. Så går vi over til 12'eren. Ja. Så går vi over til 8'eren i dag. Ja. Det var en anden. Ja, hun er en vinder, du kan købe mig. Så går vi til nummer 8. Også lidt der. Går vi til nummer 6 i dag. Vi kan se, at det er mange af dem fra Nykøbing, der får gløk der, ikke også? Det er lige før, I kan lave gløk. Lykke op, det gør vi også. Jamen, vi synes, resten af medlemmer nok vil være en god idé. Men vi fortsætter. Så vil jeg godt, nummer 5 i dag, er det ikke den, vi nåede ned til jer? Jo. Der fortsætter vi sammen med Nykøbing. Der vil jeg godt se spiller 25, som er en delt plads. Det er 4 og Kirsten fra Nykøbing her. Det er jo pladsen. Tillykke med det. Tillykke med det. Så vil I selv finde ud af, hvordan I deler det der. Ja, så finder I nok en hyggelig aften der. Ja, det finder I ud af det godt. Og så går vi over til fjerdepladsen i dag. Der vil jeg godt se spiller 42, Maiken Just fra Vennerslev heroppe. Tredjepladsen i dag. Der vil jeg altså godt se spiller nummer 33, Stig Larsen heroppe. Der er sådan lidt der. Han havde jo lovet at tage en anden med hjem til sin kone. Så det var derfor, at han lige absolut skulle vinde den sidste. Det var dig, der gik ud over. Det var faktisk dig, der lå og inspireret til passen og manden nemlig. Men det var Stigs. Andenpladsen i dag. Ja, andenpladsen, den har vi her. Der kan jeg godt se spiller 11. Det er Finn Jørgensen fra Tølløse på Tankklub.
Og førstepladsen i dag. Der vil vi godt se spiller 32, Jens Martin Jensen fra Hjembæk heroppe. Ja. Det er min nabo. Det er min nabo. Det er nabo. Ved du hvad, så er jeg sådan set ikke så meget andet at sige end tak for i dag. Og det har været rigtig hyggeligt at være heroppe på Nykøbing. Og hvad det er næste weekend, der er det jo så julestævne nede i Hulby, det foregår.